Hvad er mit største problem i dag, og hvad er det første, der falder ind at sige? Er det noget med en person eller en situation? En lyd eller en stemme? Eller bare noget helt andet noget? Hvis du ikke kan komme på noget, så kend det bare spørgsmålet. Stille for dig selv på en blid måde. Hvad er mit største problem i dag? Og pludselig skal der nok komme noget op. For eksempel som her. Jeg har ondt i ryggen. Og det skriver jeg så ned på den næste side. Jeg har ondt i ryggen. Hvad er det medført for dig? Jeg giver op. Jeg giver op. Hvad det betyder for dig? Jeg har ingen kræfter. Jeg har ingen kræfter. Hvad det betyder for dig? Igen de 7 år. Jeg får et dårligere smerte og ondt i ryggen. Jeg får et dårligere smerte og ondt i ryggen. Hvad er det ødelagt for dig? Den blå trekant igen. Jeg træder mig tilbage og isolerer mig. Jeg trækker mig tilbage og isolerer mig. Her bruger jeg så ordet og sætningen. Her kan jeg gå lidt tilbage i tiden, for det kan vi godt med ordet. Hvem trak sig tilbage før i tiden? Det gjorde min far. Også han isolerede sig på grund af rygsmerter. Hvad det betyder for dig, at din far trak sig tilbage med rygsmerter og isolerede sig? Jeg er mad, det giver mig sådan en lidt dårlig stemning og lidt trist i det. Og jeg begynder også at blive træt. Jeg begynder også at blive træt, og det er måske nu, at vi begynder at slutte forkæden af. Forkæden er noget, hvor vi lægger en grund eller en base for den endelige overbevisning. Men når jeg begynder at blive træt, kan det sagtens være de ord og sætninger, som man går videre med, og det gør det så.
Vi går nu videre på side 7. Her kan vi se den lille blå diagram med 1- og 2-tallet, der er mærket med blåt, med fortiden i venstre side og nutiden i højre side. Det veksler vi så imellem. Lidt længere nede kan du se 3- og 4-tallet og buen, der kendetegner, at det kan gå stærkere og stærkere. Lighedstegnet fortæller om den sammensmeltning imellem de to sider, når problemet forsvinder. Den grønne bue og lighedstegnet karakteriserer æble- og pæremodellen på en rigtig god måde. Hvor man har et æble i den ene hånd, der illustrerer fortiden, og en pære i den anden hånd, der illustrerer nutiden. Så kan vi gøre ligesom da vi var børn, veksle lidt frem og tilbage, bare vejer med. På den måde skifter vi frem og tilbage fra den ene hånd til den anden, og lige pludselig skulle der gerne være ligevægt. Så skulle der gerne være sket en mærkbar lettelse i hele kroppen, der kendetegner, at problemer er forsvundet. Det er den mærkbare lettelse, vi hele tiden går efter i PRT-metoden. Vi går nu videre ned til næste side. Vi starter nu nede i højre side i nutiden. Jeg havde været træt. Når det er tidspejlingen, så starter vi med nutiden i højre side. Fordi det er med bagefter at finde den tilsvarende situation i fortiden. Jeg havde været træt. Hvordan føles den stemning, den oplevelse, jeg har her i kroppen? Her kan jeg godt sidde og fordybe mig lidt. Når jeg har den stemning i kroppen, jeg havde været træt, så går vi videre til venstre side i fortiden. Jeg havde været træt. Hvad er det for en stemning og oplevelse? Hvor også havde jeg været træt for mange år siden. Det er sagtens været for 20 eller 30 år siden. Fordi det er med efter at finde den tilsvarende situation i fortiden. Den stemning, som minder om den, jeg lige oplevede i nutiden. Vi går nu til højre side igen. Jeg havde været træt. Når jeg en gang har fundet stemningen frem fra nutiden, så er den let at fange igen. Det er derfor, det går hurtigere og hurtigere nu, og jeg har igen fundet den stemning frem fra nutiden. Så retter vi igen vores fokus over mod fortiden i venstre side. Jeg havde været træt dengang. Kan jeg også mærke den stemning nu? Fordi det er med efter at finde den tilsvarende situation i fortiden. Ja, den stemning havde jeg også dengang. De to stemninger minder om hinanden, kan jeg godt mærke. Det kan man ofte ligesom have en fornemmelse af. På kroppen den husker. Så går vi tilbage igen. Jeg havde været træt. Den stemning her, ja, det er også den samme. Og det kan jeg godt mærke. Vi flytter igen fokus til venstre side i fortiden. Jeg havde været træt. Hvordan er stemningen nu? Jeg havde været træt dengang, ja. Så flytter vi igen fokus til nutiden. Jeg havde været træt. Jeg havde været træt, ja, det kan jeg godt mærke. Igen, jeg havde været træt i fortiden. Jeg kan godt mærke, at lige pludselig sker en forløsning nu. Lige pludselig sker det et eller andet i min krop, hvor jeg begynder at slappe af. Vi går videre ned til næste side. Hvordan føles det at være dig nu? Prøv at mærke efter. Mærk den positive stilhed, der nu langsomt breder sig i din krop, og mærk den fred og ro, du har fået i kroppen nu. Jeg sidder nu stille og roligt med den positive stilhed, og bare nyder det, at problemet er løst, at problemet er væk. Vi fortsætter igen med den positive stilhed. Oplever du også, at problemer er sluppet, både krop og i hovedet?
Når vi mennesker slipper kontrollen, slipper vi også spændingerne. Når jeg bruger den metode her, gør jeg det, at jeg fordyber mig hele tiden i hver enkelt spørgsmål, som om at det er første gang, at jeg hører det. Bagefter kan jeg mærke det i hele kroppen, at problemet er sluppet, og i hovedet, at det er løst. Og den bekræftelse får jeg også for andre. Jeg oplever, at der igen er sluppet en muskelspænding eller to af de over 300 muskler, vi bruger i kropsterapien. Jeg om, hvordan PRT-metoden udføres, eller om dens virkning kan henvise til Lone Paul-videoerne, hvor du også vil opleve, at de samme tanker og de samme mønstre går igen og igen, uanset om vi bruger modellerne lidt eller meget. PRT træde 1. Sæt dig nu godt til rette i en stol med begge fødderne på gulvet, så I kommer til at hvile så afslappet som muligt på selve fodfladerne. Prøv at lade de åndedræt blive så afslappet som muligt. Luk nu øjnene. Træk du vejret ind gennem næsen og så dybt ned i maven som muligt. Ud også igennem næsen. Forestil dig, hvordan dine fødder skyder rødder ned fra dine fodflader af ned i gulvet eller jorden. Gør nu ligesom træet, der suger kraft og næring op fra rødderne af. Men her trækker du nu fred, ro og velvære op fra dine fødder af. Lad nu varmen, freden og roen strømme op fra dine fødder af. Op gennem underbenene, op til knæene. Mærk nu, hvordan freden og roen strømmer op igennem dine lår og videre op til dit underliv. Sid bare og nyd det. Fortsæt nu med at lade energien strømme op i dit bækkenparti og videre op i den nederdel af din ryg. Mærk nu, hvordan din mave nu også bliver tanket op af fred og ro. Føl nu, hvordan varmen og freden og roen forplanter sig op i dit bryst og videre op i ryggen, hvor du nu mærker, hvordan freden og roen også holder sit indtog der. Du mærker varmen og roen strømme videre op i dine skuldre og nakke, som også begynder at slappes. Du mærker nu, hvordan dit hoved bliver fyldt op, helt op. Du føler også, hvordan freden og roen begynder at strømme ned i dine overarme og videre ned gennem dine albuer og ned til dine underarme. For det sidste strøm helt ud i dine hænder og videre ud igen i fingerspidserne. Du mærker nu, at hele din krop er fyldt op. Sådan bør mit liv altid være, tænker du måske. Sæt ud sådan en minut eller to, eller brug den tid, du føler passende. Åbn så langsomt øjnene og giv dig selv den tid, du har brug for at komme tilbage til din hverdag. Jeg fortsætter her med afslapning og afspændingen. Stræk dig lidt og drik glas vand mere. Prøv at bevæge dig lidt. Hvordan har det i kroppen? Hvordan føles det at være dig? Er der nogen lettelse i ryggen, maven, skuldrene eller nakken? Prøv at bevæge dig lidt. Og prøv at rejse dig lidt og gå lidt rundt og mærke efter. Og sæt dig så lidt igen og slap af og nyd det. Prøv nu at tænke på, at du langsomt skal til at vende tilbage til din hverdag. Og hvordan er det så?
Velkommen til tidsspejlingen, som jeg vil prøve at illustrere, hvordan jeg praktisk griber det an, hvis jeg har en klient ved siden af mig og i coronaafstand, og så hvordan jeg vil prøve at guide ham hende til at forstå eller udføre tidsspejlingen, og så vedkommende kan udføre det derhjemme selv. For det er det, der drejer sig om. Hjælp til selvhjælp. Så vi har nu her en æble i venstre hånd og en pære i højre hånd. Pæren illustrerer nutiden, og æblet illustrerer fortiden. Men sagt ved vi godt, det er det med min far og rygproblemer. Jeg havde været træt. Det har jeg nutidens stemning her. Jeg havde været træt i nutiden, og jeg er træt. Jeg havde været træt i nutiden. Og så var det så min far og fortiden, der hvor jeg også havde den samme stemning. Det er jo mig, der skal have, det er personen her, der er de to stemninger, er den samme stemning med to forskellige situationer. Og her er så nutiden, jeg havde været træt, kan jeg mærke den stemning her, kan jeg godt mærke. Går tilbage, stemningen her, for min far, jeg havde været træt, når min far havde rygproblemer, kan jeg jo godt mærke efter. For mange år siden var han isoleret, så blev han træt. Det træt mig ligesom, jeg følte måske et eller andet sted, jeg blev trist, trådt lidt ned, eller hvad. Træt, jeg havde været træt dengang. Er det samme stemme, jeg har nu, er nutiden. Jeg havde været træt. Dengang igen, jeg havde været træt, jeg kan godt mærke stemningen er den samme. Og nu, vi går i grønt, nu er jeg træt af, jeg havde været træt nu, jeg er træt af stemningen i fortiden. Jeg havde været træt dengang, jeg havde været træt nu. Jeg havde været træt dengang med min far, jeg havde været træt nu. Kan jeg mærke, jeg kan godt mærke, at jeg slipper nu. Så de to stemninger kører vi sammen, så kan vi godt mærke, at det er den samme, jeg er udsat for nu. Den samme stemning, jeg har nu, som jeg havde for mange år siden, når min far var, han havde rygproblemer og isolerede sig også. Jeg vil slutte af med og ønske en rigtig god dag. Mit navn er Poul Rødholm Terkelsen, og det er Præstø 53